Clausen fra DKE igen her. Vi har fået mange forespørgsler på her på det seneste, om vi forhandler flydende grågæs, flydende lokkegæs til fjorden. Og ja, det har vi gjort, men det der er problemet mange gange, også med vores egen erfaring, men også vores kunders erfaring, det er, at man køber noget til fjorden, og man kan ikke rigtig bruge det til landjorden. Så vi tænkte, kan man ikke lave et kombisystem, hvor man kan tage sine fine skaller, som man normalt kunne bruge på landjorden, og man kan fortsætte med at bruge på landjorden, men man kan også bruge det, hvis man skulle en gang imellem på strandjagt, eller man måske går tit på stranden, men også har noget landjagt. Også hvis man bare synes, man gerne vil have en førsteklasses lokkefugl, der flyder godt ude på vandet, jamen så er det også en god måde at gøre det på. Det man simpelthen gør, det er, at man tager sin skal, og så tager man flyderen. Det her, det er den nye DKWA flyder, som er lavet i hård plast, og er faktisk det, der får gåsen til at flyde. Det man er nødt til at gøre, det er, at man er nødt til med et boremaskine, og så et bor omkring 12 mm. Man skal lige skære lidt til ud over det. Så borer man et hul, efter man har målt op, hvor man skal bore. Der, og derom i siden, og der. Og så snitter man det lige op, så det passer med de dupper, der sidder i flyderen. Når man så har gjort det og tilpasset det, så i princippet, så har man sin flyder her med køl og det hele. Så sætter man den ned på der, så den lige fanger med duppen foran. Så får man presset kroppen ned den ene side, kroppen ned den anden side. Nu har man altså en flydende lokkegås. Og den virker fint, fint, flyder rigtig godt. Nem måde at gøre det på. Den blæser ikke af, når først den sidder fast. Det er et billigt produkt, sådan så, at man på en nem måde kan få flydende gæs, uden at skal ofre penge på en decideret flydende gås, som er væsentligt dyrere, end hvad denne her koster. Så for i det halve af prisen cirka, at være en flydende gås koster, så kan man faktisk få lavet sine skaller, som man måske har i forvejen, om til flydende gæs. Nu det her, det er standardmodellen. Man kan udmærket godt bruge det her. Man kan også gå videre. Igen står der til en selv, hvor meget vil jeg pynte det her. Vi har en model her, som faktisk er pyntet til det, man måske kunne tænke sig til. Og her kan I se, at vedkommende har altså ovenikøbet gjort meget ud af det. Det er malet autentisk hernede med striber og det hele, så det falder sammen som en enhed. Så her har man altså sin flydende enhed med skallen ovenpå, og det ligner simpelthen en halv million. Og man kan pille dem fra hinanden igen. Så hvis det er, at man gerne vil på landjagt nogle gange, jamen så er det jo meget, meget nemt at lige tage sin flydende enhed, lige pille dem af sådan her, så har man flyderen, kan man gemme, og igen har man sin lokkeskal, som man kan bruge på landjorden. Det er jo det, man har jo, som jeg sagde før, en førsteklasses lokkefugl her flyder. Det er klart, det her det er flokket fugle, så derfor så skinner de ikke kunstigt. Og flokket fugle er jo sårbar over for vind og vejr, og hvad det nu bliver udsat for ud på fjorden. Valget er ens egen. Man kan godt tage dem direkte og putte dem ned i sin medfølgende sæk med 6 lommer. Man kan også godt vælge, at når man skal til at tage dem ud af vandet og pakke det hele væk, så kan man jo godt vælge at simpelthen pille skallen af, putte dem for sig selv ned i noget beskyttende, og så de her kan du bare smide ned i prammen. Så det er klart, hvis man havde en flydende lokkegås og bare smide rundt med ned i prammen, så bliver de ødelagte. Det gør de. Men på denne her måde kan man simpelthen skille det her ad, putte det ned i en separat pose, passe mere på det her, og de her med ankerliner, hvad man har lyst til, putte man ned i prammen under transporten. Igen, valget i ens egen, men det er klart, sådan noget som det her, det er sårbart materiale. Men det er du nødt til at være, fordi der er ingen vej udenom, hvis det skal være uden genskin, uden kunstig UV-skin, så er
efter vores mening flokket absolut det bedste, fordi det kunne bruge meget varierende. Men det er klart, man er nødt til at passe på noget, der er flokket som det her. Det er mere sårbart. Og der er ingen, der går hen og køber en flot bil, som kører den igennem den første og bedste tørnehæk. Det er klart, man passer på sin nye fine bil. Man kan jo heller ikke komme op og klage til bilforhandlerne og sige, ved du hvad, jeg har lige købt en Lamborghini, men altså, lakken kan ikke holde til, at man smider flintesten på. Det er jo klart, man passer på noget, der har kostet noget, en investering, det skal man passe ekstra meget på. Skulle det ske, så er det forholdsvis nemt at lappe en flokket fugl. Og det kan I se på en af de film, vi har lagt ud på nettet. Men god fornøjelse med det. Det er spændende, spændende nyt. Spændende nyt til strandjægeren. Vi ses ude på stranden.